Der er fuld gang i Hustler Days. Torben, han er på en af nyhederne, Super S. Og man står op i stedet for at sidde ned. Fed maskine. Til at se i Danmark, tror du. Kan vi bruge det? Det er perfekt. Det er en, der kører så rask, som det skal er. Fjerne nogle ting. Sommerområder. Kommunal. Boligforening. Det er perfekt. Skide godt. Lækkert udført, ligesom vi kender Hustler. Lige så kraftigt. Helt sikkert et produkt, vi kommer til at se mere til. Hustler Super S. Yep, der kommer mere herfra.